kan skrive en tekst. Der findes en lang række IT-hjælpemidler i læsning og stavning. De fjerner de tekstlige barrierer og giver voksne med læse- og skrivevanskeligheder mod til at læse og skrive både på arbejdet og privat. Anja har svært ved at læse og skrive. Tidligere skrev hun så lidt som muligt. Jeg prøvede at springe over, hvor gader var lavet, så skrev jeg bare OK, og så fik jeg andre til at skrive det for mig. I dag bruger Anja programmet CD-ord. Det hjælper hende med ordforslag og læser højt, både når hun skal skrive og hvis hun skal læse en tekst på computeren. Jeg kan skrive lidt hurtigere, uden at jeg skal tænke over, at jeg skal stave igennem tingene, fordi jeg staver dem som det udbetales. Ikke? Der har jeg jo så heldigvis mit program, som der både læser det højt for mig, som jeg også selv kan følge med om jeg nu staver det rigtigt. Ikke? Jens kan tydeligt mærke forskel på sit skriftsprog, siden han har fået stavestøtte på computeren. Det gør det mere varieret, meget mere varieret. Større udfoldelse for at bruge forskellige ord. Frem på tidligere, hvor jeg havde lagt mig fast på nogle ord, jeg vidste, jeg ligesom kunne, og så brugte dem igen og igen og igen, så det blev meget mere varieret og meget mere sådan fyldestgørende, når jeg skriver. Og sproget udvikler sig hurtigt, når man får lysten til at skrive. Der dukker noget nyt op hele tiden, når man får forslag om ting, man kan skrive, ikke? Og man synes, man har hørt et eller andet, så har man jo tidligere skubbet det væk, fordi det kunne man ikke stave til, men nu kan man pludselig stave til det. Ikke? Det er sjovt. Jens kan læse, men det går langsomt. Så informationer til medarbejderne fra virksomheden, det er noget, han aldrig rigtig har fået med. Informationsmail, informationsblade, nyheder fra firmaet og koncernen og alt, hvad der foregår omkring, det blev stort set bare skimmet for billeder, om der var noget pænt at kigge på, og så blev det lagt væk. Jens har fået et program, som kan scanne teksten og omdanne den til en lydfil. Det har givet ham adgang til en masse vigtige informationer. Nu gør jeg det her, scanner det ind og får det lavet om til en mp3-fil, og så kan jeg tage det med mig rundt og lytte til det, når jeg går rundt. Enten derhjemme, eller når jeg er rundt og kalibrerer i afdelingerne, eller inde på laboratoriet, hvor der er fred og ro. Så har jeg det i ørene i stedet for musik. Nu får jeg læst det hele, frem for ingenting. Så det er 100% forbedret. Og sproget bliver bedre, selvom man bruger hjælpemidler. Nu kan jeg faktisk tillade mig at læse i en bog derhjemme, uden at jeg skal have højlæsning på. Ikke? Og er der ord, jeg ikke forstår, jamen, så har jeg jo computeren faktisk tændt med program, hvis den er. Så kan jeg tage ordet ind, så kan jeg få læst op, når det er sådan, det lyder.